hedder Jon, og jeg er skuespiller, og jeg skal spille med i Hobbiten, og jeg glæder mig simpelthen så meget til at møde jer ude i skoven. Derfor så har jeg faktisk lyst til allerede at gå ind på teateret og gennemspille hele Hobbiten med jer. Kom. Hobbiten starter med, at Bilbo får besøg af troldmanden Gandalf, og han siger, at de skal ud på eventyr. Og senere så kommer der så nogle dværge, og dværgenes konge, Thorin, han kommer også, og han har et magisk kort med, som kender hele vejen til eventyret. Hej Anna, det er Jon. Hej Jon. Anna, nu skal du høre her. Jeg går rundt inde på teateret lige nu og spiller hele Hobbiten, men jeg mangler altså nogle rekvisitter, blandt andet et magisk kort. Har du et ekstra et? Altså, jeg har ikke noget ekstra kort, men du kan jo lave det selv. Men jeg tænkte bare på, om... Ikke... Altså, det er ikke specielt svært. Jeg vil gerne vise dig, hvordan du gør. Fedt. Og så får jeg det bare bagefter, ikke? Okay, så hæng lige på. Så kan jeg vise dig det. Når man skal lave et rigtig gammelt eventyrkort, så er det lidt sjovt, hvis det ser rigtig gammelt ud. Så man kan lige krølle sit papir. Sådan der. Og rive det lidt i stykker. Og så skal vi jo tegne Tolkiens univers. Og der kan man altså bruge sin fri fantasi, og det er lidt fedt. Jeg ved i hvert fald, der er en stor skov, den skal være hernede. Bum. Og så skal vi have nogle bjerge. Og jeg er også sikker på, at der er en flod, den løber sådan her ned gennem hele universet. Ej, nu får jeg faktisk også lyst til at male det. Vi tager lige noget maling frem. Sådan der. Jeg synes, at dragen skal være helt rød. Og bjergene, de er selvfølgelig fyldt med sådan nogle gamle granitsten. Og det allermagiske med det her kort, det er jo, at der faktisk er noget hemmelig skrift på. Og det er sådan noget skrift, som kun elvere, de kan læse. Og jeg har et hemmeligt rekvisitørtræk til, hvordan man laver sådan noget derhjemme, og det er lidt fedt. Man skal bruge noget citronsaft. Og så kan man jo skrive med sin egen hemmelige skrift. Og Tolkien, han kunne godt lide at skrive med runer, så det synes jeg også, jeg har lyst til. Så skal det bare tørre. Jo. Grib. Kortet.